Nu prøver vi at indstille maskinen over til vægttab. Vi har igen en mand. Middel træningsintensitet. Vi starter ud med 6 gange træning i udholdenhed. I udholdenhed, det er vores almindelige træning. Så går vi i fedtforbrænding. Det er i isokinetisk træning. Vi går i muskelvægt. Det er i adaptiv træning. Og til sidst går vi tilbage i isokinetisk. Der var vores fedtforbrænding. Så 6 træninger, 6 træninger, 6 træninger og 6 træninger. Efter hver træning, ny styrketest. Vi lægger ud i almindelig træning. Vi skal have 30 gentagelser. Programmet starter allerede ved 80 sekunder, så hvor vi har basisen, hvor det er 60 sekunder. Nu træner vi 80 sekunder i stedet for. Tempoet er sat lidt op, men det er 37 kilo ud, det er 37 kilo tilbage, altså både i negativ og i positiv fase. Vi har nu haft de 6 træninger, vi har fået foretaget en ny styrketest. Nu går vi over i isokinetisk træning. Den isokinetiske træning er træningen, hvor at vi hele tiden har vores muskler under pres. Så jeg presser og presser og presser, og nu begynder maskinen at køre mig tilbage, og jeg skal bare holde igen. Vi prøver at se, om vi kan holde den her inden for nogenlunde inden for kurven. Kommer vi i tredje fase, det er vores muskelvækst. Vi går i adaptiv træning, vi skal have 15 gentagelser. Vi starter programmet. Vi starter ud med 65 kilo i det her tilfælde. Så jeg har 65 kilo, både i den positive fase og i den negative fase. Tempoet er sat ned til forhold til da vi kørte almindelig træning, hvor vi skulle have 30 gentagelser. Men vi kan se, tallene hernede, de tæller stille og roligt nedad, så jo mere udfordret jeg bliver, begynder den at tælle kiloen ned. I øjeblikket har vi smidt 5 kilo. Vi prøver at holde den. Nu vil vi så cirka, hvad har vi? Den tæller stille og roligt nedad, så den bliver lettere og lettere. Men det gør også, at vi kan gennemføre programmet ved at have startet træningen meget tungt. Den sidste fase i vægttabet er over i fedtforbrændingen. Nu er det isokinetisk træning en gang til. Isokinetisk træning var her, hvor vi holder vores muskler under pres hele tiden. Så vi holder den presset. Maskinen den presser os selv, når vi skal presse det. Og når at maskinen kører maskinen selv retur og holder os i presset, så musklerne ikke kommer til at slappe af på noget tidspunkt.